Så er derude, det er mig Jonas fra Team Toberfluen. Jeg har fået den ære at lave den første video, sådan et game video. Og vi skal sidde og spille et dejligt spil med navn Phasmophobia. Det er, hvor alle vi skal være inde i et hjemsøgt hus. Vi skal prøve at finde nogle aktiviteter, og så finde noget i journeyen. Og så, så når vi har fået alle beviserne, så kan vi begynde at gætte på, hvad det er for et spøgelse. Og hvis du gætter det rigtigt på det spøgelse, så får du bonus, XP og penge, så du så kan købe bedre ting til din tur til spøgelserne. Og plus så kan du, hver gang du kommer op i et nyt level, så er der enten så er det en ny ting, eller så har du åbnet op for den samme ting, bare hvor den er meget bedre. Så, ved du hvad? Jeg synes bare, vi skal komme rigtig ind i videoen. Så, ja, lad os bare, komme ind til de andre. Nu er jeg kommet ind hos drengene. Hvad, drenge, er I klar til game Phasmophobia? Er vi klar, eller hvad? Ja. Yes. Nå, hvad, tør du ikke? Nej, det skulle være et, hvad hedder det der? Det skulle være sådan et asylcenter eller sådan noget. Ja, Ikke men det, det hedder? jeg bliver bare her, ikke? Drenge, hvorfor har I ikke taget de der små hus, der var? Hvorfor har du ikke taget et småhus, Dennis? Og det ved jeg heller ikke. Ej, der er Hvorfor ikke. gør... Hallo? Hvad drikker du? Øller. Dreng, lad os se, om der er nogen hjemme. Drenge, stille lidt. Vi ses, Jonas. Nej, drenge, for helvede. Jonas, der skal også være noget til content, ikke? Drenge. Stil jer over ved de der, sådan nogle, stil jer herover. Stil dem herover. Kom, du læser lige Bibelen op for os. Ja, Bulle, du skal lige et andet sted. Har du fundet en abehånd? Hvad gør den der? Ja. Prøv at tage den. Ja, Hvad er vent. det for en hammer? Okay, Prøv sammen op og tryk på den. Nej. Hvorfor er der sådan her sav? jamen, jeg tror de har kommet til at lege let med sav også. Hvad gør den her? Er du gutter, man kan skrive sådan noget, tak. Nå, drenge, er I klar til at læse Bibelen op? Ja, Er I klar til at læse jeg Bibelen sætter op? mig herover. Okay, det gør jeg også. Ja. Vi er samlet her i dag for Jesus og hans skud. Tryk lige på, prøv lige at trykke på knappen. Hvad for en knap? Skudknappen. Eller den anden. Der Og skal så ikke. snart. Men du mener, jeg skal trykke for vi? Nå. Ja. Vi er samlet her i dag for den her hånd, som I har fundet. Hvad var det, der sagde det? Du har du noget galt i halsen, eller hvad? Hvorfor peger den der finger på os? Jonas, du må faktisk godt få sådan en her. Er det ikke den, man bruger til at pille bussen, eller hvad? Jo, den skal Frank have. Ja, det var absurd højt, det der. Hvordan kom den? Hvor kom vi fra? Hvordan kom det derfra? Jeg skal derfra. Hvor Frank? Ej, hvor er du henne? Frank, hvor er du henne? Burde lade dig til dig som en lille barn. Frank, jeg har noget, du skal pille næse med. Det er det ikke. Den har lige været høj. Hvor henne? Hvorfor er det altid mig? Det er altid mig, der altid nærmest dør først med min sensitivitet, altså. Lægen på lastbilen. Men ellers så... Jeg kommer ind nu, drengen.
Hvad er det? Hvad mener du? Hvor? Hvorhenne? Dennis, hvorhenne? Jeg ved det ikke. Det er Bulle, der laver et eller andet lort. Nå, men det er fordi, han har det der videobånd på hovedet. Han sidder og leger med. Ej, jeg ved ikke, jeg har fået skvat. Okay. Dreng, hvem er det, der har spildt maling ud over det hele, altså? Jamen, Jonas, det var nok mig, der kom til det i går, Jonas. Bulle, det var 10 spand maling lige ud af vinduet. Ja. Ej, men... Jeg har fundet ribben. det er der, jeg har lagt den. Nå, var det der, du har lagt resten af dine spare ribs? Ja. Jamen, det er også lækkert. Jeg ser om gamle tante Holke, hun er stadig på plejehjem. Om gamle Tante Olga. Jeg skal til tante Holke. Ja. Lad være med at give... Okay, det er lige stedet, der hvor du fik chok ved døgnet, ikke? Så fik jeg fandme også en lille chok. Kæft, det Dennis. Jeg tænder den her. Det er godt, at Jonas... Ej, kom, lukke den til. Luk ud. Nej. Men hvorfor er det kun Frank? Hvorfor er det, at Frank han... Hvorfor er det kun Frank, han er ude i lastbilen? Han er ikke andre steder. Det ved jeg ikke. Det er fordi, han kan ikke tørre. Ja. Prøv hårdere, Bulle. Dennis? Jeg kan høre den, der snakker et eller andet sted. All around. Okay. Frank, jeg tror, jeg kommer på det forkerte hold. Frank? Vi kan ikke høre dig. Er der freezing temp eller noget? Det er går simpelthen ikke ind. Jonas, du får bare den. Nej. Bulle, der var aktiviteter den. Der var kommet et spøgelse frem. Jamen, prøv at gå den igen. Nej. Dreng, det gør jeg simpelthen ikke, dreng. Det gør jeg overhovedet ikke. Igen. Der er freezing temp. Ja. Ja. Prøv at gå ned. Kom, vi er sådan. Hallo. Ja. Hallo. Og ind her. Dennis, du stopper nu. Du stopper. Hvad står der her? I wish the ghost was trapped. Oh, no. Monkey's paw. Blot det med. Wow. Vil du have den kæmpe der? Drenge, hvem til en lille lyse? Drenge. Jonas? Jeg tror, Dennis er død. Det er bare væk, Bulle. Bulle, kom væk. Jeg er så fast. Okay. Vi skal ud af vej, Jonas, vi skal ud. Ja, det er bare nu. Hvor kom vi fra? Ja, der kom lykke ud. Det er det ikke. Ja, det var her.
Den kommer. Nej. Ja, det var ud. Ej, jeg synes, det er ikke også. Jeg kommer ikke til at sove. Jonas, Ja. jeg hader det spil her. Jonas, hvad det gør med det på YouTube? Præcis. Frank? Nej, det er ligesom at dø. Har du set den, der skulle steder? Nej, den Honda, Jonas. Ja, det... Nej. Ej, hvor er det klamt. Frank, vi kan ikke høre dig. Hvad siger du, Frank? Bulle, er det bare mig, eller kan du ikke høre Frank, når han snakker? Hvad lige? Hvad gør vi, Frank? Vi kan ikke gøre noget. Så Frank, så Dennis, han er fløjet. Gutter, vi blev nødt til at bede. Fader vor, du som er i himlen. Helligt vor dit navn. Wow. Og så betyder han ikke mere for os. Var det der var efterladt efter ham? Var det det eneste, der var efterladt? Ja, vi rejser væk herfra, Dennis. Jeg gætter på, det er en Ugi. Hvad? En hvad? Så vi ses. En Ugi. En Ugi? Vi ses, når vi kommer derhjem. Hej. Ej, 2 sekunder, 2 sekunder. Ja, men hvad er det, Bulle? Hvad var det? Men jeg tager sgu da ikke gå ind til den psykodag. Nå, men hvad er det for en? Hvad var det for en? Jeg gætter på en Baron. En Barry? Hvad? En Baron. En hvad? Hvor? En Baron. R-E-V-E. Nej, Revenant. A-N-D. Yes. Så vi... Jeg gætter på en Mervin. Hey. Ja. Jeg vil bare cut til, jeg vil cut til det næste scene i spillet. Så ses lige lidt. Men nice to meet you. Er I klar? 3, 2, 1, rush in! This is a robbery! Jeg tager killeren hurtigt. Gutter, hvis I finder et Luigi-board, så sig det. Jeg har fundet noget, dreng. Dreng, jeg har fundet noget. Prøv kom her. Kan du se det? Jeg har fundet en vogn. I see you right now. Og så har jeg fundet strømmen. Dreng, Buller er lige slukket alt lys i huset. Åh nej, hvad? Ej, nu stopper I med det der lyd der. Var det bare en prank eller hvad? Ja, for helvede. Ej, Dennis, det er der ikke også. Det er ikke hyggeligt. Hvem tændte den der? Hvem? Nej. For helvede, Dennis. For fanden er der en arm? Prøv lige kigge den op der. Vi skal have hammeren. Den skal have med shahadaren. Græ. Den får med shahadaren.
Men Dennis, det var her ikke. Vi tager den med hjem, stjæleren. Hvor fanden. Ah! Ja, vi har set din arm, vi kan se. Bulle, prøv lige drej igen, prøv lige drej igen derovre. Prøv at dreje den igen. Hvor er Frank? Hvor fanden er det ikke den der dør her? Og den går den anden vej. Frank, hvor er du henne? Han er jo i bilen. Han snakker ikke. Jeg skal vaske computeren. Jeg vasker lige computeren. Det er fandme smart ting. Ja, så er den ikke beskidt mere. Og en række. Ja, I skal ikke... Jeg tager bare min M&M. Og så tror jeg, du har taget min M&M. Hvor trammen ned? Nå, hvad har vi fået ned indtil videre? What the fuck is chok, man? Gitaren spillede hende i det bageste rum, og så kom den til at lave bulle lyd, men... Okay. Seriøst, gitaren spillede hende. Temperaturen, den bliver også droppet nu. Den er på vej ned på 15. Ja, Jokke, prøv at se. Footprints. Oh my god, den abe, mand. Den er nede på 10 grader. Prøv at se herud. Der er den altså også nede. Herude, der kan jeg se min ånde. Hallo, husk lige at trække ud toilettet. Bulle, prøv lige at stille dig foran spejlet og sige blot mave. Prøv at se der. Fingerprints. Kamera. Bevis. Hvad er det nu fingerprints her? Er det ikke den der? Det er jo violet, ja. Kamera. Hvad siger MF'eren? Der er ultraviolet. Den er lige tændt lyset. Lad mig tænde lyset. Bulle, du har ikke taget kameraet til jo. Kan du speak? Den kaster med nogle ting også. Kan du speak? Drenge. Den er næsten ned under 0. Den kaster med en masse bånd. Kig lige der. Nå, det er der, drenge. Det er det. Drenge, den er snart nede på 0. I frysetemperatur. Den er hvad er der? Ej, er det? Nå, det er det kaster. Hvem var der spillet på guitaren? Sluk af lyset. Altså prøv at stille over hjørnet, Ja, den er næsten nede på freezing temperature, den er nede på næsten 0. Der er mange der Show yourself. Prøv lige at snakke til den. Hvad? Man slukker den helt herovre. Den tændte sig lige. Det spøgelse er meget aktivt, synes jeg. Prøv at snakke til den, Jonas. Den er luk... Nej, den er ikke... Nå! Ude for helvede. Den tog fat i en dør. Jeg sværger, jeg hørte et eller andet sige... Jeg ved ikke, hvad det var. Det er også en eller anden knæklyd næsten.
Så den har skrevet på noget papir, den har rullet med nogle terninger. Dennis, så er det til guitar med. Hey Bulle. Betyder det frysetemperatur eller ej? Hvis den kommer ned på minus. 2. Hvor er du henne? Hedder den Charlotte? Hvad var det, den hed? Den er Shannon. S-H-A-N-N. Men den vil kun have, at der kun er én menneske, der er responsible til det. Jeg er på vej ind i lastbilen. Ej, den tog færdig. Den tog færdig der. Den er derinde. Hvad hedder spøgelset nu igen? Nu går alle sammen Shannon Madsen. Okay, kom Jonas. Kom. Nej, den har respekteret kun én, og det er dig, Bulle. Men Jonas, kom. Du skal gå ned til højt til videoen nu. Nå, ja, det er rigtigt. Så løber jeg ovenpå, så tager jeg nu. Hvorfor er det lige mig, der er kameramanden lige nu? Hvorfor er det lige mig, der er kameramand? Ja, ligesom det. Så går du bare derind nu. Han er også tændt på vandet nu. Han skal jo ikke... Han er derinde nu. Husk, dreng, det er til content. Åh! Ej, de her drenge der, ikke også? De er nederen. Nej, hvor de er nederen. Hvad er det? Ja, den skulle da huske, at det er copywriting. Ja, det er så nok dumt, ikke? Jonas, det må lige have rigt ud der. Nu er jeg sgu til blot det med, til at den går igennem det. Jeg tror faktisk, det der Pedro der, jeg tror lige den går an, fordi det var ikke hele sangen. Nå ja, det er kun nogle sekunder. Dreng, hvad gør de her flasker? Det er din sandativ, hvis du drikker en af dem også. Men når man drikker din sandativ, så er nede. Hvor meget anden på? Den er på 74. Ja, fra en dag. Jeg ved, jeg kommer til at snakke lidt engelsk, men sådan kommer jeg til at kommunikere med spøgelset. Du må sgu gå ind for det. Ghost, if you're here, give me a respond. Go to the guitar and play air counted. Nah. Nu, det Hvad siger jeg? er et stort projekt, det er. Ja, EMF-målet helt 5. Den var på 5. Den skal ikke lige ramme 5. Den skal være på 5 i et stykke tid. Ja, men den var der også i noget stykke tid, Bulle. Jonas, prøv at få den til at blive lidt sur.
Nej, det ser så ikke på kamera, fordi jeg ved bare, så bliver vores kanal lukket. Frank kommer lige ind, hjælper dig med at rykke kameraet. Du kan se, der er en, man kan se dit dot-projekt, der du kan se spørgsmål på forbi. Frank, det var ikke... Frank. Det er godt. Så skal du også snakke til dem. Du har stok lige på toilettet. Godt. Så skal du snakke til dem. Hey Ghost, if you're here, make the water turn on in the shower. Turn on the water. Use my energy to turn on the hot tub. Lige nu har vi ikke fundet noget aktivitet, fordi at, ja, jeg tror jeg ved hvorfor. Jo. Den er lige spillet på guitaren. Den er lige spillet på guitaren. Hvad? Kan du skrive i bogen? Nej, han har sgu tændt for vandet, så han har hørt mine ord. Han har hørt mine ord med at tænde for vandet, fordi at, jeg sagde til ham, at hvis han var der, skulle han tænde for vandet, og det har han gjort. Fuck. Den er væk. Den er væk, Jonas. Dennis, det er ikke også. Vi så det selv, Jonas. Hvordan ser den ud? Det lignede en meget lille person. Men Frank han siger, at vi har, at den har været den der dot-projekter. Okay, så har han både været på EMF level 5 og dot-projekter, men så er det ikke Goro. Dennis. Og Violet. Jamen, jeg er bare ikke sikker på, at det er den. Jamen, skal vi ikke nå det der, jeg sender til ned, så vi kan klare de der quests? Jo, så går lige ind til den, Bulle. Ja, men Dennis, jeg kan ikke tåle en tøj. Jo, du kan. Nej, jeg kan ikke. Men lad mig, jeg går derind. Frank, gå ind i lastbilen. Frank, gå ind i lastbilen. Jeg skal nok være derinde alene. Er du Dennis, jeg kommer ikke til at sove. Ej, nu stop det der.
Okay, drenge, I skal have mig til at sige Bloody Mary det 5 gange, eller 3 gange. 6 gange, så stille og roligt, og så skal du have sluk din lygte. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Ja, drenge, nu har jeg sagt Bloody Mary, og der er ikke sket noget. Så prøv at sige, spooky. Ja, hvad? Hvis du siger det et par gange, så plejer jeg også at komme. Hvad med Beetlejuice? Ja, eller... Nonner. Ellers så siger du, at så er det blokfløjte, så kommer den på dig. Altså, Dennis. Den er en EMF-måler, ikke også? Den har været op til flere gange i flere sekunder. Har den stået på 5. Nice, mand. Så skal vi have 2 drikke. Sker der snart noget, der ikke? Jeg synes altså ikke, jeg har set det på det der. Ja, den næste EMF-måler, den er helt høj. Jeg tror, det er den der GoPro, så er kommet ud nu. Okay, så hop ud. Jeg er ude i lastbilen nu. Så Dennis, du tør godt. Hvor fanden er Frank hen? Frank, kom tilbage til lastbilen. Han er engang til død. Eller gik. Nej, Hvor er fandme det? hans, den er helt op, eller næsten helt op. Han var ovenpå. Han er ovenpå. Nej, han er der. Og hvor Bulle? Han er inde og kigge. Han hygger sig. Vi skal afsted, fordi det... Ej, nu kommer han ud. Ej, helvede. Ja, det er mørkt ud. Det er mørkt. Du skal stå sådan der i vinduet. Du kigger til. Bulle, lad mig stå sådan der i vinduet, altså tag det sammen. Jeg tror bare ikke, det er den der, men det lad os bare køre. Kør. Seriøst, Bulle. Jeg trykker på den nu. Nej. Hey, i det mindste fik vi deres telefon. Ja, har du taget hans telefon? Jeg ved ikke, om der stjålet en telefon. Det var mig. Det var mig, jeg gav den til. Ja, drenge, kom. Kig på det her tændstik her. Det er tændstikken. Det her det er en gylden tændstik. Så det var det andet game. Ja, det var de Det var samme. sgu- Nu er det den tredje sidste runde. Og denne gang har vi lavet noget helt specielt. Som I kan se, så er de her to skærme, de mest vigtigste skærme, de er helt smadret. Fordi vi har taget på den sværeste sværhedsgrad. Og drenge, hvordan kan vi se, at vi har taget den på den sværeste sværhedsgrad? Det kan de bare se på de skærme der. Vi kan jo ikke se vores sanity eller noget jo. Nej, det er rigtigt nok. Så vi er totally... Men drenge, hvem har taget nøglerne? Men hvad jeg ved af lige nu, så er der kan ske noget når som helst og hvor som helst.
Jeg tror, der er freezing chamber, er der ikke det? Nej, det er fordi, der er sne. Jeg kan se min hånd. Jamen, det er fordi, det er koldt ud for, det er sne. Klar. Hvis spøgelser angriber eller noget som helst, så har jeg en virkelig god ting at sige. Drenge. Jeg har en rigtig god ting at sige, når spøgelser det kommer. Hvem er der der? Det er mig, der har den. Jeg har den. Hvor går der gik der også en dør, og blev taget i eller sådan noget? Men det er den her, Dennis. Kom. Den er så lidt herovre. Burde det være. Gule, den er helt afslappet. Lige nu. Den har en gemt sig herinde. Jonas. Ja. Den har en gemt sig derinde. Hvad er du, Dennis? Jeg var stuck in the washing machine. Drenge. Ja. Jeg har det bare sådan, når spøgelset det kommer, ikke også, så kan man vel sige, at der er også nogen, der er lidt sure i dag. Ja, der er også en, der er sur. Hvorfor stikker jeg ind i kælderen? Ja. Drenge, jeg er død. Hvad så, bedstefar? Det er bedstefar. Det er bedstefar. Ja. Nu er død. Sådan. Okay, vi er alle sammen døde. Så, ja. Men det var alt for den her video. Så ses vi vel i en anden video. Er det rigtigt, drenge? Vi ses, mand. Tak for I så med. Like og subscribe. Vi ses. Derude. Peace.